Vi er her i regnskoven i Bigay i Ecuador. Og lige hernede, der finder vi Randers Regnskovs prisvindende fotograf, Brian Rasmussen, i sit naturlige miljø. Og det, som Brian er i gang med lige nu, er tydeligvis at fotografere en af Bigay-regnskovens forunderlige små skabninger. I dette tilfælde en regnbueboa. Og jeg tror rent faktisk, at vi er heldige, at vi lige kan få lov til at stille ham et spørgsmål. Hej Brian, hvad laver du? Jamen det... Jeg er ved at fotografere den her regnbueboa. Har du taget et godt billede? Det er på vej til et godt billede. Åh, det er flot. Og så tænker jeg sikkert, ej, det, der, det er garanteret helt tilfældigt, at der er sådan en lys prik over bagved. Det er det ikke. Men nu har jeg rejst med Brian en del gange efterhånden, og det er ikke tilfældigt. Det er ikke tilfældigt, nej. Det er det godt, Brian? Ja, det gør det. Det tager altid lige lidt tid at finde ind til den der skønhed eller sjæl, der er i alle de her væsener herude i Bigay-regnskoven. Og det, man skal lige i det rigtige stemning og det rigtige sådan, så kommer man, og så kommer det gode billede. Fantastisk. Nu skal I høre alle sammen derhjemme. Nu fortsætter Brian med at tage billeder, og så kan vi jo lige sætte et par af hans billeder ind bag ved den her video her. Fedt. Så fortsætter jeg lige mens. Okay? 3, 2, 1. Værsgo.